I den her video, der skal vi ind og bruge vores Bezier tool til at have tegnet det her område op. Så vi skal have tegnet, og vi bruger vores pen tool, og der står Bezier tool hernede under min cursor her. Så nu tegner jeg en linje derfra og dertil, derfra og dertil, derfra og dertil, og så hjem igen. Sådan der. Men det hele det er forsvundet. Men det er så fordi, at jeg tegner i en tegning, der ligger under mit billede. Så min tegning er skjult inde bagved. Det kan jeg gøre noget ved, fordi jeg kan gå ind i layer, og så kan jeg sige layer to top. Sådan der. Så fik jeg den op i toppen. Jeg kan flytte lidt rundt på mine noder, eller mine punkter i den her. Det kaldes nodes. Så når jeg nu lige er sikker på, at alle mine nodes ligger det rigtige sted, så kan jeg her tage fat i linjen, og så kan jeg bruge den her linje op, så den passer med linjen i mit S. Sådan der. Jeg kan flytte den her ned. Sådan der. Den her skal være lige, men den her skulle jo gerne følge cirklen. Det gør den der. Og så siger jeg jo Enter for at sige OK. Og klikker udenfor. Nu har jeg den første lille kurve. Vi gentager det for den næste. Så jeg starter herom. Og går herned. Og derned. Og derover. Og herop til. Og hjem igen. Sådan der. Og igen. Jeg går op. Her. Node tool. Og jeg går ind. Den der skulle være lige. Den der skal faktisk en lille smule op. Men der skal vi nok lidt tættere på for at kunne se linjen. Den ligger dernede. Sådan der. Den der må nåden godt komme lidt længere ud. Og den der kunne faktisk også godt komme lidt længere ud af her. Den må godt bue lidt. Det ved jeg godt, det gør min tegning ikke, men det må den her godt gøre. Og her, der kan jeg godt få den der til at ligge der. Og på samme måde som før, så tager jeg lige cirkel og lægger pinden ind. Nu kan jeg lige zoome ind på min cirkel, og der kan jeg se, at den snyder hernede. Men hvis jeg tager den her og trækker den lidt sådan der, så følger den på undersiden. Og så går jeg ud og lige trækker den rundt her. Og jeg ved godt, at heroppe, der passede den ikke. Men det ser jeg stort på, fordi den kommer til at passe med selve min tegning. Hernede kunne jeg måske godt have fået den til at passe lidt bedre. Og så skal jeg lige have justeret den til en gang til. Sådan der. Sådan. Der var også lidt på den der. Den kunne måske også lige komme op og passe lidt bedre her. Sådan der. Nu har jeg lavet de første 2 streger. Så nu går I ind og laver jeres streger, så de passer. Tak fordi I lyttede.